Goddag. Undskyld. Hvad, taler du til mig, eller hvad? Jo, det var Så egentlig... tror jeg, du skulle prøve at snakke til en af de andre. Ja, undskyld. Jamen, det var egentlig bare, fordi jeg ville høre noget om, hvad hedder det... Skrid. Okay. Goddag. Ja, jeg står faktisk lige og ryger nogle smøger, så hvis ikke du har noget at snakke om, så synes jeg, jeg skulle gå. Ja, okay, jeg ville bare lige høre, hvad vores mission den var. Ja, det er vores mission, den er bare at gå af og gå afsted og slappe af, ikke også? Det må du lige have lært at med. Hej med dig. Hej. Undskyld. Du har virkelig en mærkelig stemme, men jeg tænkte egentlig bare på, om du også har set mit skridt. Det bare klør sindssygt meget. Hvad, drenge, har I hørt hans skridt? Det klør rimelig grumt, men det skulle du ikke kede af. Sjældent skridt, det klør også nogle gange. Ja, nogle gange så klør man med en steggaffel. Drenge, kom herover alle sammen. Nu skal vi ned og se på det kort her. Jep, som I alle sammen ved, som jeg har nævnt tidligere, vi skal ud og have fat i private Røan. Røan er stukket af hjemmefra, hvilket betyder, at vi nu skal ud her i Normandiet og finde ham. Ja, vi kan jo se her på kortet, hvor vi sidst har befundet os. Ja, jeg tror, vores seneste oplysninger siger, at private Røan, han kunne meget muligvis gemme sig her. Ja, jeg har en vigtig meddelelse, jeg må medbringe dem. Jeg hedder Oberst Hans. Ja, der er jo ingen nem måde at sige det her på. Men altså, jeg prøver. Jeg prøver alligevel. FN har igennem de seneste 2 måneder målt et utroligt CO2-udslip fra dit anus. Derfor valgte vi at indføre et kirurgisk indgreb på dig, hvor vi indsnørrede dit røvhul.